Hvad skal det, Dasker? Ja. Vi har besluttet os for at lave koncept, ny koncept. Ja. Skal du se, Babs? Ja. Ved hvad hedder det, så vi laver klogskab til jer nu. Ja. Men lyden, det er helvede til på de der kamera og iPhone og sådan noget. Ja. Så vi går ind til de der forsound, de laver mikrofoner. Så vi skal ind til dem og have mikrofoner og sådan noget. Ja. Så vi laver klogskab til jer. Kom. Ja, kom. Vi skal lave sådan noget kamera. Ja. Okay. Vi skal lave reportage, vi skal lave klogskab til danskere. Så vi skal have sådan en mikrofon. Ja. Sådan en. Præcis. Det er ligesom den, man ser på TV. Lad os stikke en kamera. Den med kamera, den der? Vi skal have en optager. Sådan. Bro, kan du ikke samle det til? Du stikker den ind i hovedet. Sådan der. Sådan der. Prøv at se på den, bro. Prøv at kigge den optager. Ja. Den optager, det er rigtigt. Så trykker du på noget. Okay. Recording. Luksus? Ja. Yeah. Jeg håber, den lille om. Luksus, bro. Ja. Yeah. Tak for det. Tak, man. Vi ses, Asger. Ja. Yeah. Er du dum, bro? Vi kommer til at ændre Danmark. Ja. Yeah. Lad os lige spørge hende der. Ja. Undskyld, må vi spørge dig om noget? Ja. Er det der god musik? Det er meget hyggeligt, ikke? Ja, ja, men er det god musik? Det kommer an på ens smag. Jamen, jeg spørger dig jo. Bare svar ærligt. Jeg synes, det er hyggeligt. Hun synes, det er lort. Kom. Tjæl dem derinde fra TV. Dem, der laver nyheder og sådan noget. Ja. Vi kommer til at arbejde, mand. Ja. Det er rigtigt, bro. Det er jo nemt nok, det her. Ja. Skal vi lige spørge de der piger? Hej, piger. Må vi gerne filme jer? Hvad? Det var det, vi skulle aldrig gøre. Ah, det er generet, bro. Hun fik ordentligt generet. Optager den, den her. Det ved jeg. Det er svært at lave klogskab. Faktisk. Når folk ikke gider. Fordi folk er lidt dumme. Ja. Og de bliver bange lige så snart, de ser en kamera. Ja. Jo, kom. Jo, selvfølgelig. Prøv, vi får aldrig lavet klogskab. Nej. Ja. Det koster penge. Skatter, bros. Vi laver... Var det ikke du skal ikke sige det nu, bro. Nå, du skal sige, vi laver klogskab. Så skal du sige nej. Nu skal du sige nej. Nej. Sådan. Tak, tak. Ja. Selv tak. Slap af i læderjakke og sådan noget. Yeah. Bro, kom. Ja, yeah, kom. Vi skal ud og lave klogskab til danskere. Ja. Yeah. Fordi der er nogen, der har lavet brevkast før, og de sidder bare hjemme og sådan noget. Og så vælger de spørgsmål og tænker over svar. Yeah. Vi laver det sådan der impulsivt. Ja, vi behøver ikke at tænke. Sker der, dansker? Præcis, bro. Bro, jeg har et spørgsmål til dig. Kom lige. Goddag, mor. Goddag. Er du hans mor? Nej. Du er ikke hans mor. Hans tante. Ja. Vi står her med Oscar, Oscar og hans tante. Og nogle af hans venner. Hvad sker der, bro? Kom. He's American guy. American? Oh, you speak English. When will you come and get the statsminister go? Okay. Hvad er der, bro? Svar. What? You know America? Yeah. When there's a leader, he's a kukuk. They come and they take him. Uh-huh. Here we have leader, he's kukuk. Yeah. When you come and take him? When do I take him? Tonight. Tonight? Ah, Lars Lykke, du er væk i aften, bro. Hey, where are you from in USA? Los Angeles. Los Angeles? Oh, Los Angeles. L.A. Yeah. Tupac, han var derfra. That's Hollywood. Bro, har du problem? Nej. Du har ikke nogen problemer i dit liv? Nej, ikke helt. Nice. Du har ikke noget, vi skal lave klogskab til dig? Det er ligesom brevkast, det her. Bare sådan impulsiv. Nej, ikke rigtigt. Er din mor ikke i tjener, din far i tjener, eller sådan noget, din søskende? Har du en kæreste? Nej. Har du en kæreste? Bro, du ligner ham der Christoffer. Hvorfor har du en kæreste? Åh, ja. Oh, City Boys! Oh! Hvad sker der, bro? Hvad sker der, Jimmy? Hvad sker der, bro? Hey. Ikke så meget. Hvad står der? Åh, oh, hey, bro. Beef. Oh, ja. Yeah. He's from L.A. New York Giants, eller hvad det hedder. Bro, yeah, jeg har et spørgsmål til dig. Har du et problem? Nej. Du har ikke nogen problemer, vi skal snakke med dig om? Nej, desværre. Har du ikke noget psykologisk problem eller sådan noget? Desværre. Jeg har det helt godt. Du har det godt? Hvad er det, I laver? Er det sådan Det er sådan en brevkast, sådan en, du ved, instant brevkast. Okay. Men jeg har desværre ikke nogen problemer. Klogskab. Men tak fordi du spørger. Okay, hvor er din makker? Han er desværre ikke, Kasper. Nej, han er desværre ikke. Han er lige så på ferie i dag. Belgien. Belgien? Til alle piger, der er i Belgien. Ja. Han er i Belgien. Ja. Er I stadig musik? Ja, der kommer en EP til oktober. Bro, det er luksus. Reklame. Det er lige kommet. Exclusive på vores kanal. City Boys er ude. Vi ses, bros. Ja. Hey. Vi ses, G. Pas på dig selv. Tak. Vi ses. Tjek her og god tur hjem. Ja. Hvad sker der, dansker?
Er du gal? De ser helt flækket ud, dem der. Prøv at se det der billede. Gæt det ulækre. Grøn øjne. Bro, du skal snakke i mikrofonen. Ja. Sådan der, du skal kun sige ja. Ja. Sådan. Jeg kender en, der arbejder derinde. Må vi godt gå derind? Det tror jeg ikke. Vi kan vinke til dem. Han vinker. Ja, der skal han der. Ja, så vinker han. Total taber. Hvad sker der, bro? Hvad så, mand? Må jeg stille dig en spørgsmål? Ja, så kom ind. Hvad laver du? Jeg sidder lige og hygge. Du sidder og snapchatter dig. Ja. Jeg prøver at lyde klog. Jeg sidder og googler. Det er galt. Har du tænkt på en sang, der minder om Snapchat? Nej. Snapchat all on the floor. Snapchat, give me some more. Snapchat. Sådan. Bro, har du et problem? Nej. Du har ikke nogen ting i din liv, som du har problemer med? Nej, det synes jeg ikke. Du har ikke noget, som sådan nogle kloge mennesker skal hjælpe dig med? Nej. Økonomisk, finansielt og sådan noget? Nej. Det er helt kører? Ja. Nå, Danmark, det ser ud til, at ungdommen enten lyver eller har det godt. Ja, det har det altså godt. Ja, vi ses. Det ligner sgu da Helle Thorning. Det er Helle Thorning. Hvad laver hun, mand? Hun har begyndt at lave tøj nu, eller sådan noget. Hun har brede hofter. Bro, du lægger mærke til de underligste ting. Ordentlig brede hofter. Hvem fanden siger sådan der? Ja. Kan man godt klippe sådan noget væk, bro? Han siger ja. Efterhæber. Vi har tænkt på en ting, Danmark. Ja. Alle mennesker, de er bange for at komme på foran kamera og sådan noget. Men kig deres Facebook og deres Instagram og deres Snapchat og der, jeg ved ikke hvad. De laver gerne noget til selfies. Og snakker om problemer. Og lige pludselig, så bliver de sådan der generet. Bro, må vi filme jer? Ja, helt sikkert. Endelig en, der ikke er generet. Ja. Hvad sker der, bros? Du skal bare sige ja. Den der. Og så sker der. Nå, vi har et spørgsmål til jer, dreng. Er der en af jer, der har et problem, som de gerne vil snakke om? Som I har brug for klogskab til? Kom med, Tom. Et problem? Kom nu, Tom. Hvad med dig? Hvad så? Hvad er der sket med dit hår? Du har sådan en syg frisyr. Ja, tak, man. Og tyk hår og sådan noget. Han tager det positivt. Ja, ja. Hvad med dig? Har du et problem, som du gerne vil sådan, du ved, have nogle råd til? Nej, prøv at spørge på det her spørgsmål. Hvad er meningen med livet? Meningen med livet? Ja, bro, det er et nemt spørgsmål, det der. Meningen med livet? Det er, at du skal lave klogskab til verden. Du skal føre din klogskab videre. Ja. Færdig? Pas på, der er en dame. Det er en dame? Ja. Grisedame. Hvad sagde hun? Grisedame. Er du galt? Hun er underlig hende der, bro. Ja, hun er sin. Man skal jo ikke sige noget, fordi hun er gammel. Man skal vise respekt. Ja, man men skal være respekt. Vi viser hende respekt, men hun kalder sig selv for grisedame. Det siger man bare ikke. Hvad sker der, bro? Hvad hedder du? Jeg hedder Anthony. Hvad hedder du? Jeg er Nora. Hyggeligt at møde dig. Anthony, har sgu da set dig far? Nej. Det kan jo mig. Du er med X-Factor? Umuligt. Det var min tvillingbror. 100% du var med X-Factor. Nej, umuligt. Kan jeg have det godt, dreng? Vi ses, bro. Nej, bro. Hvad han? Var det kamp? Var det kamp, bro? Bro, må jeg spørge om noget? Han siger nej. Hvorfor er de der danskere bange for at spørge om noget? Hvad sker der? Hej, der sker mange ting. Hvad sker der, for eksempel? Jeg ved faktisk ikke. Der sker mange ting, hun ved det ikke. Hvad sker der slet ikke? Nej. Vi har et spørgsmål til jer. Ja. Hvad skal vores næste video handle om? I nomineret til Guldtuben, ikke? I nomineret. Hvad? I nomineret til Guldtuben, ikke? Ja, det er rigtigt. Præcis. Er det rigtigt? Hvad ja, jeg hedder Louise Madsen. Jeg er også YouTuber, der er med i Splay. Er det samme kategori? Nej, jeg er også mest lovende. Nå, okay. Jeg troede lige, vi skulle klippe hende ud. Ja. Nå, jeres næste video skal handle om kebab og shawarma. Nej, shawarma og durum og sådan noget. God mad. Er du gerne dansker, de der? Bro, skal vi ikke skride? Jo. Nå, dansker, vi håber, I kan lære noget af vores klogskab. Ja. Vi bliver ved med at lave videoer og sådan noget. Ja. Nye tider. Ja. Ja. Snak ind i mikrofonen, mand. Ja. Ind i mikrofonen, mand. Ikke så højt, så dør den. Ikke så højt. Nå. Forgår vi ses.